På en café nær kastellet mødes tre mænd. Her markerer de med lakridspiber den gode nyhed. At deres gruppe, Research Group for Criminal Justice Ethics, har vundet prisen for den bedste forskningsformidling. Modtagerne af Forskningskommunikationsprisen 2013 er professor dr. Phil og Ph.D. Jesper Ryberg, lektor Ph.D. Thomas Søbjerg Petersen og lektor Ph.D. Sune Lægaard, som alle arbejder på Roskilde Universitet. De har arbejdet sammen om emnet straf og etik i flere år. Det er også som en gruppe, at vi formidler de her ting, kan man sige, ikke? Og det kan godt nok være trist at arbejde alene, synes jeg, altså, at man ikke kunne spare med nogen, både omkring formidling, men så sandelig også omkring ens forskning. Ikke? Altså, man har sådan en idé om, at det, man sidder og skriver, det er virkelig gennemarbejdet, man har tjekket på alle referencer og alle argumenter, der sidder i skabet. Så præsenterer vi tingene for hinanden, ikke? Og så det er jo virkelig tidskrævende at lave noget af det formidling. Så bare det, man kan henvise til hinanden og sige, det, vil du ikke tage det, eller skal jeg, så tager jeg det og laver det arbejdsdeling. Det er faktisk en stor fordel. De tre forskere arbejder tæt sammen. De er på vej til kastellets fangekælder. Her sad livlægen Struensee før sin henrettelse. Den 28. april 1772. Celle nummer 7. Men har hver deres speciale og interessefelt. I dag straffer staten stadig borgere, der har brudt loven. Og det er netop det, som optager alle tre forskere. Der er det mindste lys her. Særligt Thomas Søbjerg Petersen. Og et bord i stol. Og selvom vi arbejder meget med straf, så er det ikke hver dag, vi står i et fængsel. Det, jeg brænder mest for, det er at undersøge, hvilke typer af handlinger bør være strafbare. Det kan måske synes helt oplagt, at mord og voldtægt, ja, de skal selvfølgelig være strafbare. Men der er en lang række handlinger, hvor vi er lidt i tvivl om, hvorvidt de skal være strafbare eller ej. Prøv at se os, hvis vi kigger os rundt omkring i verden i dag, så er der visse steder, hvor alkohol er strafbart og forbundet med dødsstraf, og det samme gælder homoseksualitet. Visse steder er prostitution ikke strafbart, og det er at konsumere has heller ikke. Så det betyder meget for enkelte individers frihed, hvad det er for nogle typer af handlinger, der er strafbare. Hvorfor bør man som samfund straffe folk, der er kriminelle? Og der er de fleste ikke i tvivl om, vi bør gøre det. Men omvendt er vi heller ikke i tvivl om, man kan gøre det på mere eller mindre hensigtsmæssige måder. Hvad er så de hensigtsmæssige måder? Hvordan bør vi gøre det? Hvor hårdt bør vi gøre det? Det er så spørgsmål. Det er faktisk ganske kompliceret, når man dykker ned i det, og det er der stort forskningsmiljø for i dag internationalt, og det er det, vi er en del af. Jeg beskæftiger mig med noget, der ligger lidt ved siden af det, som resten af forskningsgruppen måske gør. Jeg beskæftiger mig med politisk filosofi mere generelt, men det hænger selvfølgelig sammen. Altså, hvis vi siger, det er staten, der straffer, og politisk filosofi handler om grundlæggende set, hvad for en stat skal vi have, hvad er en retfærdig stat, hvad er et retfærdigt samfund. Det, der gør det interessant, det er, at det både er et akademisk-teoretisk interessant spørgsmål, og et spørgsmål, der er relevant for os alle sammen som medborgere. Formidlingen af deres viden optager dem meget. Et er, hvad vi selv mener, det synes jeg sådan set ikke er så vigtigt. Det, jeg ser som vores store opgave i forskningsgruppen, det er at præsentere argumenter, klargøre begreber, og på den måde forbedre beslutningsgrundlaget for dem, der skal lovgive, og som ellers er interesseret i de her områder. Grunden til, at vi interesserer os for de her emner, er jo, at vi synes, de betyder noget. Vi interesserer os ikke udelukkende for dem, fordi at det er teoretisk interessante spørgsmål. Det er jo også praktisk interessante spørgsmål, der handler om, hvordan vi skal have et samfund. Afstanden mellem forskningen og den bredere offentlighed, eller de bredere debatter, den er jo kæmpe stor i dag. Forskningen foregår i internationale miljøer, hvor man publicerer i tidsskrifter, som folk uden for miljøet aldrig nogensinde har hørt om. Og det er jo det, man prøver at bygge bro over, når man så prøver at formidle. Og der er mange gode grunde til at lave forskningsformidling. Man kan bidrage til at øge den kvalitet af den bredere debat, måske også til at øge kvaliteten af de beslutninger, der træffes. Og så er der også en personlig grund til det, synes jeg. Jeg synes, at der er enormt personlig tilfredsstillelse i at kunne tænde en gnist i folk for den forskning, man selv brænder for. Og det er jo det, man nogle gange kan gøre ved at lave forskningsformidling. Forskergruppen er stolt over prisen, som de har modtaget sammen, og de har et nyt stort projekt undervejs. Vi er netop gået i gang med et nyt stort forskningsprojekt, som drejer sig om de etiske problemer, der er forbundet med brug af neurovidenskab og neuroteknologi inden for retssystemet. Det vil sige, altså, hvordan kan vi bruge moderne hjerneforskning, for eksempel det at lægge folk ind i store MR-scanner og se på, hvad foregår der i hjernen på dem, inden for retssystemets rammer. Og der er ingen tvivl om, at hvis man ser på den udvikling, som neurovidenskaben har gennemgået de sidste 10 år,
så kommer vi til at vide så meget om hjernen, og kan ved allerede så meget nu, at man også vil begynde at bruge det i praksis, og måske også kunne bruge det inden for retssystemet. De tre prisvindere går mod nye mål, som de har sat sig for de kommende år.